Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg snakke lidt om Golfstrømmen, om Grønlandspumpen, og så også om hvordan klimaforandringerne ligesom har en effekt på Grønlandspumpen. Det vil jeg så gøre med hjælp af de forsøg, vi har lavet i timen. Golfstrømmen er en havstrøm, der transporterer varmt vand fra Golfen ved Mexico hen over Atlanterhavet til Europa, hen til Grønland, hvor det så vil blive nedkølet, måske endda også lavet om til havis. Det nedkølede vand vil så derefter via strømmen igen blive smidt hen til Golfen ved Mexico, hvor at processen så vil gentage sig selv. Havtemperaturen ved Golfen i Mexico er omkring de 25-30 grader, hvorimod at havtemperaturen ved Grønland er omkring de 5-0 grader. Dette skyldes solens indstråling, der ligesom er stærkere ved ækvator, end den er ved polerne. Som man kan se på min meget smukke tegning af Grønlandspumpen, vil det varme vand fra Golfen i Mexico blive transporteret over til den grønlandske østkyst via Golfstrømmen. Her vil det så blive nedkølet og få en massevis af salt i sig, fordi at det havvand, som der så bliver frosset om til havis, vil så derefter afgive en massevis af salt. Det gør så, at det her vand fra Mexico af vil blive koldt og saltindholdigt, hvilket så gør, at det så får en høj densitet, så det derefter vil blive tungere og søge ned mod bunden. Her vil det så igennem en anden havstrøm så blive fragtet hen til Mexico igen, hvor det så vil blive opvarmet på grund af solindstrålingen. En af problematikkerne ved klimaforandringerne er så, at indlandsisen smelter. Indlandsisen er lavet af ferskvand, så hvis det så kommer ned i havvandet, så vil det derefter så fortynde det, så saltindholdet vil være lavere, end det er nu, hvilket vil svække den her effekt, som Grønlandspumpen laver. I det første forsøg har vi det kolde blå vand og det varme klare vand, som der derefter vil blive blandet sammen og danne de her to lag, som man så tydeligt kan se på grund af farven. De vil så derefter rejse til sådan modsatte sider, hvilket også giver et indblik på, hvordan Golfstrømmen ligesom virker, hvordan det rejser fra Mexico til Grønland og så tilbage. I det næste forsøg har vandet den samme temperatur, dog er der en massevis af salt i det blå vand, hvilket så derefter gør, at det vil søge ned mod bunden også, fordi at det så har en højere densitet end det klare ferskvand. Vi kunne desværre ikke få vores sidste forsøg til at virke ordentligt, fordi at vores varmeapparat ikke var varmet godt nok op, men ellers så vil man ligesom skulle have set det samme, hvor at det blå kolde vand ville stige ned til bunden, og det varme vand ville være i toppen, og at det så derefter ville cirkulere, hvor det skiftevis vil blive nedkølet og opvarmet.